Glædelig jul fra Mattes Jul. Og mig, Patrick, din fæk. Nice 007. Okay, far. Der er kun mig, Yusuf jo. Hej, Yusuf. Allahu Akbar. Stop mobning. Ja, Yusuf, stop mobning. Tak, jeg spurg. Patrick, hvor er min gave? Jeg har ikke din gave, fæk. Lukakus, din fedkælling, hvor er min gave? Jamen med det, jeg har en penge. Kom brave an. Tak for I så min speciel video. Nu skal I bare Lukakus. Holy, en sidste ting. Alle der tror de er med i Mattes Jul Army. I kender Lukakusen. Jeg sværger kun den der er med på coverbillet. Er med. Furs.